Halløj, og velkommen til. Altså, man kommer en ny monthly pack i de her crew pack, og det er sådan en skin her, som... Ja, altså... Det er ikke det fedeste, synes jeg ikke. Jeg synes generelt ikke, det er sådan nogle fede skins. Jeg ved ikke, hvorfor jeg køber det. Jeg gør det bare. Jeg er syg ud. Men man får det her skin, som... Det er lidt grim. Pickaxen, den er meget fin. Den er sådan ikke så stor. Helt pink, den kan jeg godt lide. Rappet synes jeg, der er mega fedt. Jeg kan bare ikke lide det der... Du kan se på skaren her. Kan den lige blive der? Det kan den nok ikke. Bind på en vagin. Der kommer de der poter, de er lidt her. Men ellers er den meget clean. Det kan jeg faktisk godt lide. Og så får man backbling, der lige taget af. Spiller med i starten. Sådan en mus, eller hvad det her der. Eller du må en mus. Det er okay. Det har været dårligere, tror jeg. Det har der. Men det er da ikke lige yndlings. Jeg er lidt bange for, at der kommer noget med pil i næste sæson. Og næste måned. Det rykker der meget. Nå, men ja, vi spiller arena i dag. Med det her fine skin sammen med Noffen. Vi er lige præcis... Wait, vi er faktisk lige præcis kommet op i... Okay. Wait, er det så champion næste, eller det første næste igen? Det næste igen, okay. Ja. Vi startede meget skuffet, og gik ikke så godt. Jeg ramte ikke rigtig noget. Så til sidst, der gik det meget bedre. Vi spiller en del, så der er klippet meget i det. Og nu har jeg allerede snakket meget, så det lader mig snakke mere. Lad os bare komme i gang med videoen. Yes. Dirty, dirty. I'm a cat. Nu har jeg katteskin på nu, så nu må jeg godt. Nej, du har ikke katteskin på. Det er sgu da... Er det ikke en kat, det går det med en mus? Jeg ved det sgu ikke. Fordi kat og mus, det er jo næsten det samme. Jamen det, jeg kan ikke rigtig se. Jeg tror, det skal fortsætte. Er det måske? Ja, nej. Det er godt første game. Ja. Det er bedre. Det er meget bedre. Der er en af os, der crasher og sådan. Ja. Hvis jeg dør, så er det fordi, jeg crasher. Nå, okay, ja. Den vil jeg også til at bruge. Ja, du snubber den meget også. Okay, tak. Sagde den uheldig, at vi begge to crasher i første game. Skin! Ja, nice. Jeg skulle til at sige... ikke hvid, men jeg dræmte meget. Han crashede! Han crashede. Shit. Var du ikke? Nå, okay. Dødhed. Kæft, der er mange, der crasher nu, Fy. Det er fuldstændig... Det er ligesom om, de spiller Crash. Ja. Nå, han skulle sikkert... han skulle sikkert køre 100 meter i en bil. Der er ikke nogen fjul i. Jamen. Der kommer ikke så langt. Det var måske den, han kørte i. Ja, yeah, men det var bare så pænt parkeret. Nok, jeg kommer. Jeg begynder at komme op ad nu. Okay, jeg prøver bare, at du kan få maiden måske. Nej, så går du ikke af det. Jo. Det er vores træde ikke. Jeg kan ikke se ham på mit skin. Oh my god. Don't reload that. Jeg er ikke gældende, at de reloader den der nu. Så skal de bare ikke lov til det. Jeg kan skyde min shotgun eller min 6 OP. Du hedder simpelthen... Nej, det hedder... What? Jeg ramte en David. Hvordan fanden? Var der bare ingenting, du havde med skud i? Jeg havde ikke... Jeg havde brugt det sidste skud i min shotgun der, og så havde jeg brugt æren før på ham den anden, og så havde jeg en bue. Og så tænkte jeg... Så jeg troede, jeg ramte ham mere, så jeg tænkte faktisk, at jeg kunne ramme ham to, om han pikkede ikke, så var han død. Det havde han med liv. Uffe, jeg vidste ikke, du var som sådan en PY. Hvad så? Så du er lige her. Jeg har fundet dig. Ej, go. Du har ham. Der er en challenge, du har fået, hvor du skal flyve 20 meter med en kylling. Lave en kylling... Nej, han slap ikke. Fuck. Kønne. Jamen, han er fucking hurtig, jo. Kom tilbage! Nej! Kønne. Du bliver outsmartet. Og den der. Jamen, de er jo virkelig hurtige, altså. Oh, der er en deroppe. Ja, den er mig. Der er en lige ved siden af mig. Shit! Jeg tog lige ved siden af mig. Oh my god. De er to her på mig. Jeg har ikke noget raw heal. Og den tækker for 5 nu, what? Jeg tænkte, det var det. Wait, what? Wow, jeg blev bare laset. Shit. Tækker for 5? Nå, det var så... jeg tænkte overhovedet ikke, vi var så langt, fordi vi ikke kommer så langt på en gennem mappet. Okay, det var jeg slet ikke klar på, at den tækker så meget. Og det var bare på min skærm. Jeg troede, hun havde sådan en... den der hindu-plet i panden. Men det var bare min skærm, der lige plet lige med. Men jeg tænkte, den er ny. Ja. Hindu edition.
Edestein, men prikke pen. Window edition. Han virkelig været snig. Ja. Der er en, der er død her. Og en drop. Jeg tror måske bare, han er lige. Jeg tror bare, han er lige ved. Det lå 50 eller hvad. Jeg hørte også lige en, der lige døde. Okay, jeg tror... Jeg kunne forstå, hvorfor jeg kunne høre. Jeg tror bare, det var ham, der bare lige ved. Heroisk indsats. Ja, den troede han sgu ikke meget på. Nej, det gør han ikke. Ja, det gør mere ondt på ham. Og det gør mere ondt på mig, end det gør på ham, det der. Det gjorde den nok ikke, nej. Men det er bare sådan, man siger, Nufi. Det er bare noget, du siger. Ja. Jeg sejler bare lige langs vandet og prøver at finde... Ja, det er der, man sejler jo langs vandet. Man sejler faktisk i vandet, for det ikke skal være løgn. Altså, to be honest, i forhold til, der kan du sejle lidt over det hele. Det er rigtigt. Men jeg prøver bare at finde en frog. Hvad med det der her? Hvis det ikke, der var en NPC her. Webster, det er da en påskekylling. Continue. Det virker så ikke. Super. Bare tre kan du næsten gå derind igen. Læg medkitsen og gå derind. Skat. Det kan du godt. Langt skal vi? Ja, jo. Vi kan løbe fra det næste. Ja, men der er også folk. Jo, okay så. Jeg skal have den kastet... Nej, det skal jeg ikke. Jeg kommer bare ud. Ej, jeg kommer til at være i zone. Jeg tror, jeg skal bare løbe. Jeg kan ikke nå at poppe med kældet. Men jeg tager det med. Jamen, jeg tror, jeg er død. Det var en ret dum beslutning, det her, Nufi. Det var en pishamrende dum beslutning, det her, Nufi. Oh my god. Jeg skulle køre... Jeg tror, jeg vidste ikke, der var en bil her. Nå, jamen, det er også bedre, sådan her. Jeg så skal... Ej, jeg kommer til at tænke for 5. Ja. Jeg kommer ikke til at kunne nå. Nå. Uheldigt. Det er det da. Ej, jeg crashede, Nufi. Ja, kom igen. Slipkylling. Tror du til slipkylling og så ja godt. Sådan. Du er ikke helt ind der. Du er ikke helt ind der. Åh jo, ja, her er en. Hvor skal en boks længe ud, hvor helt sikkert. Hi chicken. You are my pet. Det er min spirit, det der. det er faktisk en bedre mate. Ej, nogen er den samme IQ alligevel, tror jeg. Ah, da, så er det godt. Men what? Hvordan døde den? Er ikke meget lige. Det var ikke godt. Wait, what? Ja, ja, mate. Det er fint. Det er fint, mate. Det er måske ikke den close. Og der var jeg igen nu, for jeg er lige siden af dig. Hvor? Bag dig, bag dig. Ja. Nej, du misser mig igen. Lige bag. Jeg er faktisk lige bag dig nu. Er du inde i boksen? Ja, det er det. Hvor? Altså, kan du slet ikke se mig? Er der trash? Nej, altså det er kun noget af mig. Der er noget, der stikker op. Jeg tror, det er klaren sejtes. Nufi. Har du set det bjørnebrød? Har du set bjørnebrød? Jeg tror, det er træ. Det er mig. Jeg er to. Control, du skal bygge. Jeg bygger for helvede! Det er en ven, og han har pænt meget high ground. Du skal lidt. Quick edits. Han har aldrig været mere sikker. Prøv lige ikke. Ej, kom igen. Kom igen. Jeg blev rimelig stresset. Det kunne jeg godt se på dig. Ej, kom igen. Også fordi jeg synes der hele tiden at den fucking zone den blev ved med at rykke sig. Jamen det gør den. Til sidst så stopper den aldrig. Så bliver den ved. Hvad dræber man, hvis man får hende? Hvad får man, hvis man dræber hende? Hvad dræber man, hvis man får hende? Jeg tror, du får en grå vand, hun har i hånden. Prøv at løbe nu, egentlig. Så kommer han bare til reboot, det gider ikke af. Han står der. Vel. Jamen, hvis han rebooter der, kan du reboot et andet sted. Det var mere det, jeg tænkte på. Det er rigtigt. Det er jo lige meget, man får reboot. Du har fået kille. True. Jeg er sådan nogle gamer nu. Det er bare imellem alle fighter. Vi skøter bare rundt. Yes. Hands back. Så er det ikke? Jo. Tak for editen, kønner! Jamen, jeg er ikke regnet med, at du
Nej, mis mit skud. Ja, jeg har ikke lige regnet med, at du gik... jeg tænkte, du gik med der. At jeg gik med dig, da du gik i kamp? Det havde du ikke regnet med. Ja, jeg lige tænkte over, at vi stod på sin sandbox. Det må jeg indrømme. Jeg spillede lige mit eget spil der, og så... Ja, det er uheldigt. Det indrømmer jeg gerne. Rent er det faktisk ikke så mærkeligt et eller andet sted, fordi det er allerede i de her divisioner, der er mange... Hey. Der var lige et ekstra godter, der kom med noget der, var. Det var en lort, der kom med. Der er mange, der allerede sådan danner sådan nogle steder. Altså, de er ikke ved POIs, men mere ved de der landmarks der. Oh, nice. Det er de der jellyfish der. Wait, what? Nej, de burde heller ikke være der. Vent, den er på mig, den ene er på mig. What the fuck? Den skadede bare ikke noget. Wait, hvordan har han fået dem? Jeg tror ikke, de var der. Ja, han er headshotet. Correct. Jeg glemmer at lade min shotgun op. Meget bedre. Tænker han. Han nice. Jeg har floppers. Ikke indhent mig, dumme zone. Jeg har outrun den før, nu den vil indhente mig. Hvordan fanden fungerer dumme det? Dumme lone. Du løb ikke lige på stregen. Det er en jellyfish. Han er cracked, han er knocked. Han sad under rampen, eller under gulvet. Hans mindst dank. God snak pænt. Han kan skudde nogle andre her med. Wait, what the fuck? Han er syg ud af mave. What? Okay, han er crazy. Feel it coming in the air tonight. Ja. Oh lord. Jeg kan se dig komme i mit hår i nat. Det ved jeg ikke, hvad har det med. Det ved jeg ikke, jeg havde sgu da trykket ready, man. Nu får han løber dig. Bare væk fra dig. Ja, autorunner bare væk fra dig nu. Jeg håber, dit autorun stopper med virke. Ikke igen. Not again. Wait, Nufi. Men for helvede, Nufi. Jeg synes nok, det blev stille. Jamen altså. Sjov nok, du. Ja, du bare skal have... Okay, hurtig shotgun. Jeg har en revolver, det fungerer også. Jeg tænkte bare, jeg havde en AR. Det var godt, det var det der en skud, jeg ramte. Så der er to mand lige her mig. Der er et fucking juletræ. Vi sidder bare gemt tilbage samme sten begge to. Jenny, du er good, ikke? Nej, det vil jeg ikke sige. Vi har ikke, ikke nogen pump. Bedre penge engang mere. What? Han har en big pump. Han har 1 HP. Lort i juletræ. Han har så lidt fået... Han har nok 50 HP eller sådan noget nu. Nej, ja, han har en big pump. Jeg... Nufi! Jeg crasher. Nufi! Jeg crasher. Hvad hænger du i fint? Kan du høre mig? Ja, det kan jeg godt. Okay, så det er bare mit game, der crasher. Ja, du... Ha, Nufi! En emoter på dig nu. Jeg kan stadig se, at han bevæger sig. Det går, du kommer tilbage lige med. Han ikke skyder. Jeg står helt stille, man. Jeg ved to gode arena games, det her, ikke? Der er vi, der er vi sgu rykket lidt ned der. Det tror jeg ikke, at det er meget det samme, for det fik vi ikke nogen kills off spawn. Ja. Lad os lige på, at det ikke bliver 3x3. Ja, så er det sgu nok bare tak for i aften. Er du nok en? Ah, ja. Jeg er bare bedre. Har du ikke? Jeg har lige drukket et stort skjold. Når du ikke crasher, så har du faktisk bedre. Crack. Hej, Mr. Man. Big shield. Det vil jeg gerne. Og en ny harpoon. Ej. Der er en frø på broen. Hvad fanden? Det er en... Brostrømsfrø. Ja, der var du ikke så quick. Jeg var ikke så quack. Nej, heller ikke det. Der var du lidt hurtigere. Kom igen, Kyn. Den outsmarter dig. Oh my god. Det er ikke første gang i dag, du er outsmartet af dyr. Der er en til hver, ja. Oh my god, kom de to ind. Den ene ramte, han tjekker. Men der er så to. Ja, yeah. Kommer de, jeg er ikke rejt med de to. Så er det bare reload. What the fuck? Hvorfor var den ikke reload? Jeg lige står reloadet. Åh, ikke det.
Okay, jeg er ikke regnet med, der kommer to ind der med hurtigt shotgun. Det må jeg indrømme. Wait, du elsker at se det. Jeg fik lige en guldskar ham der. Ja, vi har altid haft det godt sammen. Jeg tog mand. Han er cracked ham der. Han er one shot. Ja, han er død. Ja, den anden over. Han er der. Ja, men han, det er ligesom om, de lidt ignorerer mig. Ja, det er fint. De bygger ikke af mig af overhovedet. Nej. Altså, jeg bliver ved med bare kunne. Det var fucking mærkeligt, det der. Han er 140 nede ved den der røde lade. Er det ham oven på den lade der? Nej, han er nede. Han løb ned. Okay, det er uden at glide det her. Jo, det er okay. Fin placering af marker. Ja, det var timet til ret. Jeg tænker, vi rører herud. Og du er glidet? Okay, jeg... Ja, jeg er glidet. Okay. Ja. Han fik ham dog. Ja. Det er heldigt. Og det kan jeg godt nå, hvis vi skal til dirt. Ja. Let's go, champ. Ja, vi tager til... Jeg hoppede også, men lad os tage til Steamy. Ja. Jeg tager lige på, at der ikke er nogen, der er den der. Jeg panikkede også, for jeg kunne ikke finde noget, så jeg har taget, jeg gik i køleskabet og tog pålægschokolade. Klassiker. Er der andre folk i Steamy? Det er jo det, jeg så hele tiden har sagt. Det er faktisk ret nok. Hvis jeg havde et mellemnavn, så var det Gamer. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke noget mellemnavn. Nej. Men min mor og far, de sådan jokede med mit navn. Skulle være Hans Sebastian Blobber Fridtjof. Og så mit efternavn. Det er også noget af et navn. Men det var bare en joke, men så synes de faktisk, at det begyndte at lyde godt. What? Så jeg var tæt på at komme til at hedde Fridtjof. Så fra sådan et langt navn til bare at hedde... Altså, jeg har intet mellem navn. Hvor er det stort skønt? Det vil jeg gerne. Hello. Er du good? Ja, ja, ja. Jeg tænker bare, at jeg healer imens. Nozzle? Confront? Ved det, Nozzle? Jeg er for tæt på, fordi jeg ikke... Der er nogle andre. Ja, jeg kan godt høre den. Nok en ikke. Jeg prøver at være sådan en sneaky bitch. Den anden kommer op bag os. Han er correct. Okay, jeg prøver også lige at få hans masse, han er. Hvor henne? Han er her på mig. Han ved. Let's go. Vil du få massen? Og så tager jeg. Nej, nice. Ja. Der er to tilbage. Jeg ved ikke, om de er på hold. Han nok ham det. Eller han blød ud, fordi jeg får liv senere, hvis jeg bliver ramt. Ah. Vender du mange om massen, så... Okay. Nej, det er fint. Jeg har ikke så mange mat. Fragget. Ja. Fragget bare hans skuld, for han ikke får lov at heal. Og jeg havde Amazonen lige med. Ja, han er død. Jeg tog 11 for dem, så død. Vi er så de største gamer i verden, Nufi. Der er ingen, der er mere... Jo, der er nok mange der. Når det kommer til Scoff Gaming, er der ingen, der kan slå os. Jeg tror ikke, nogen, der kan crash to games i træk. Hvad siger du? Der er ikke nogen, der kan crash to games i træk. Det er over mig. Hvor fanden er du henne? Bag mig. Når de havde det der Mythic der. Jamen, den havde også en big en guldpump. Det havde jeg så også, tror jeg. Hvad jeg fik fra ham den anden min guld. Og de har været nogle gamer i det her game. Men ikke lige smart som os. Ja, ikke lige smart som os. The power of the Pollock chokolade. Og selvom jeg faktisk ikke spiste den eneste. Det er måske også bedre. Jeg lander på min shotgun. Så headshotter han med en bue. Fakt. På close. What up, bitch? Suck my dick, bitch. En arm med 50. Han livet. Kom her. Nej, det er fint. De flygter fra mig. Forstår det. Jeg er bare en bedre spiller. Jeg har også flygtet fra dig. God mand. Fuck, vi har bare en hurtig shot. Okay. Det skulle sgu i ryggen også, og så... Ja, det er white flag, han siger ikke. Hov, jeg splitter lige hurtigt. Lol. Jeg ved du, når de fikser det egentlig? Du havde set, så jeg lige skulle i gang i hovedet. Wait, what? Så kunne jeg egentlig godt tage medkin med, fordi jeg har stort skjold til dig. Nå, ja, det er fint. Don't shoot. Jeg sagde don't, så skal du ikke gøre det. De forstår jo ikke en hentydning.
Der står ingen hentai. Nope. Klar. Through the wall. Through the fire. Oh nej. Get out of my way. Noget, oh fuck. We go this way. Og spil. Der er også en der. Ved du hvad, vi... skirt. Ja, ja, vi holder lige her nu. Au! Vi holder jeg her nu. Jeg fatter ikke, hvad det er, der foregår. Nej, vi går væk. Vi kører lige ud her. Og så bilen her. Jeg burde måske stoppe helt snart. Vi kører herned. Low ground, go here. Der er bål her. Ja, der bliver... Det er så der, hvor jeg begynder at blive skudt efter. Har vi fået mechanical på den? Jeg prøver. Men nej, jeg lige smadrer bilen. Det er smart. Men nej, jeg tror ikke, jeg fik en. Jo, jeg fik en. Jeg fik en. Ja. Oh. Hvis spillet begynder at pikke sig selv, sådan der. Du skal ikke... De spil skal ikke pikke sig selv. Nej, det gør den. Det gør den ikke mere, men det gjorde den. Det var også var sådan ret cool. Okay, der er også nogle der. Jeg skal måske ikke forsøge, at jeg skulle dem. Her er det jo lige ved. Ramte en 8. Ja, så en deroppe. Han har ramt en del. Ham der, han ved, han skal ind i zonen, og han har lidt problemer. Hvor dør han ikke om det? Okay, ham der, han... Ja, han skal ikke op, ham der. Han skal bare dø i stormen. Jamen, så skal jeg hit ind på mig, så dør. Jeg har ramt ham. Ja, der er nogen mig, tror jeg. Der er nogen mig. Ja. Med en bøge. Han kom ind, om den anden måde, tror jeg. Jeg fik et nok der. Ja, det var ham. Ja, først jeg fik killet der. Nice. Jeg fik det der. En øverst laser. Han not fall. Det er en tilbage. Jamen, han bare... Han er en RPG! Ja. Hvad er det? Jeg ved ikke. Okay. Jeg har dog ikke nogen AR-skud, så jeg skal bare i hovedet på ham her. Let's go! Scuff Games, Nufi! It's a me! Let's go, man! Hvorfor det går så meget bedre, når det er skuffet? Ej, sidste game, det var faktisk ikke så skuffet. Det gik der, det var højt. Jo, var det det? Men jeg kan faktisk ikke engang huske, om det var skuffet. Nej, det kan jeg heller ikke rigtigt. Men ved du, hvad det er, vi kan huske nu? Sorry. Nej, Nufi! Jamen, hvad havde du forventet? Skulle du stå og danse med mig, jo? Jamen, selvfølgelig lever jeg dig, når du sætter det lort på, efter vi lige har præsteret som en.